Hej alle sammen. Henrik her. Jeg vil jo gerne være en, der prøver at tage nogle af de der ting, som måske er blevet lidt avanceret ude på nettet, og så prøver at gøre det forståeligt for almindelige mennesker. Og det her, det er jo sådan en yderligere lille ting, men man skal lige forstå, at det her, det hænger jo nok sammen med en del andre ting, så kig nogle af mine andre videoer for at få en kontekst for det her. Det her, vi skal snakke om i dag, det er melatonin. Og melatonin, det er faktisk ret vigtigt for os, når vi bliver ældre, så har vi en tendens til at udskille mindre og mindre melatonin. Og hvis man har det, der hedder metabolisk syndrom, så kan man faktisk komme så langt ud. Når man har lave niveauer af melatonin, som er vores søvnhormon, så kan man ende med at få problemer med at sove om natten. Og problemer med at sove om natten er ret øh, dårligt, fordi det faktisk ælder os meget hurtigere. Altså når vi ikke får ordentlig søvn, så ældes vi hurtigere. Det man så er blevet opmærksom på fra nogle forskere, det er, at hvad nu hvis vi tager nogle ting. Man har åbenbart observeret, at mennesker, der tog beta-blokker, og nu skal jeg jo nok forklare, hvad beta-blokker er. Beta-blokker er en gruppe af medicamenter, der sænker blodtrykket. Hvis man indtager dem i meget lang tid, altså over mange måneder og år, så kan det faktisk have en indflydelse på din udskillelse af melatonin. Og det betyder, at du har en dårligere søvnkvalitet. Og det, der er endnu værre, det er, at der faktisk er noget, der peger på, i konklusionen siger de faktisk, at der var en reduktion i melatoninudskillelse på over 50%. Og det var jo så endnu værre for dem, der i forvejen var lave, men det aller værste, det var faktisk, at der også, man kunne påvise, at der var skader på blodkarrene i hjernen. Så det vil sige, for uden at vi havde det her med, at man fik en dårlig søvnkvalitet, så har vi potentielt en mulighed for at få forskellige former for øh, hjernelidelser senere hen. Og det kan jo måske korrelere lidt med, at der er så mange mennesker i dag, som går hen og får demens og Alzheimer's. Meget af det peger jo også på, at det er mennesker med metabolisk syndrom. Med det sagt, så må vi snakkes ved i en anden video. Ha' det så godt derude. Hej.